Fordi at der er så mange retarderede mennesker, og så som har med Asger her. Lorte video, du gjorde det kun for pengene. 10 minutter video, fuck dig, det fede, selvglade svin. Ved du hvad, Asger, fuck dig selv. Ærligt talt, skulle du holde din kæft, når du ikke aner, hvad du snakker.